Toolcamps er jo egentlig blot sådan ligesom en ramme for det at samle en gruppe af elever, der skal løse nogle opgaver sammen i mindre eller i større grupper. Teknologi og IT er jo noget, som de sidste år er eksploderet mellem hænderne på os. Der er en mangfoldighed af muligheder for at udvikle og bruge den energi, der er i alle de nye medier, der dukker frem. Nu er det jer, der er de klogeste på, hvordan mange af tingene fungerer. Nogle gange så er det altid den samme, der er rigtig god til dansk, og god til tysk, og god til engelsk. Men når vi kigger på sådan noget med det her, så er der stor forskel. Det er ikke bare jer, der lige er her. I repræsenterer simpelthen i Vejle Kommune 12.000 elever. I skal være med til at bestemme, hvad det egentlig er, der skal ske. Og det handler jo ikke bare om, at nu skal man begynde at lege i timerne, men egentlig, at man kan gøre tingene på nogle ret cool måder. Og der er også rigtig mange lærere, som synes, at det her det er ret fedt, fordi at når det er, eleverne gider det her, så er der faktisk mere ro, der bliver lavet mere, og eleverne er egentlig ret gode til at finde ud af, hvad er det egentlig, vi lærer noget af. God kamp til jer alle sammen. Jeg håber simpelthen bare, at I giver den fuld skrue og bruger alt, hvad I overhovedet kan trække frem i alle kroge af det hoved, I har, fordi det er rigtig godt, og så bliver det nemlig rigtig spændende, det vi får ud af det. God dag og god kamp. Her har vi altså nogle elever, som i løbet af meget, meget kort tid faktisk kan komme med nogle idéer til undervisningen, som lærerne kan kvalificere den undervisning og den læring med, der egentlig foregår i klasserummet. Så det er fedt at få lov til at måske sende noget viden videre, også til nogen, der er ældre end en selv. Og lære noget af folk, der er yngre end selv, det er også fedt. Det, der gør den her dag speciel, det er jo, at vores elever de har dystet om at være gode til at formidle, og være gode til at formidle læring og viden til både til deres lærere og til deres kammerater, og i det hele taget til verden omkring dem. Og jeg tror på, at det er vejen frem. Vi har så meget uudnyttet potentiale i vores elever. Når nu politikerne spørger mig, hvad laver de egentlig ude på de der skoler, så kan jeg jo sige, jeg ved i hvert fald, at de er rigtig skrapt til IT. I dag har vi haft muligheden for at fejre vores IT-patruljer. Det er jo gået ud over alle stepper med at få etableret de her IT-patruljer på skolerne i Vejle. Og nu var anledningen der, hvor vi kunne få dem fejret, og hvor vi også kunne få lavet et netværk. Og jeg håber selvfølgelig, at det her kan være med til næste år at blive endnu større, så vi har dobbelt så mange skoler repræsenteret med IT-patruljer. Og så arbejder vi selvfølgelig hen imod, at det her kan blive en landsdækkende konkurrence.